Velkommen alle sammen til Amnesia. Yay! Glæde. Ej, jeg tænkte, jeg ville prøve at filme noget anderledes. Jeg har ikke rigtig filmet gys før, så det skrev jeg lidt med Lasse om. Lasse Vestergaard, Lasse med Hatten, eller hvad man nu kalder ham den dag i dag, min bedste ven. Og han foreslog en custom story, der hedder Marcel Davis is gone fucking shit. Der står noget. Okay, lad os se, hvad der står. The smart scare one-on-one lurks around every corner for you. Marcel Davis needs to be found, no matter what the cost. Get ready for a full load of shit in your pants and some nice spam in your face moment. Here you are taught to fear. Så mere eller mindre, vi er gået totalt crazy, og jeg kommer til at få det super sjovt. Jeg hader Amnesia. Nu skal vi være seriøse, og jeg kan ikke være seriøs, hvis jeg skal have mine briller på. Det går ikke. Det går ikke. Jeg tror også, det reflekterer min skærm, så det er heller ikke super fedt. Nej. Hej. Hvordan spiller man Amnesia? En trøje. Move the mouse thumbstick while holding down F-man in order to move objects. Hvad er DD? Large oil. Kan jeg løbe det her? Okay, jeg kan godt sprint. David, jeg blev bare hængende om en gang sådan 3 minutter inde i filmen. Øv! Der er nogen. Nøglen er under den højre door. Lidt rundt om, men når du går, så... But once off, because... der er flere gaver. Amnesia er sjovt, Sofie. Jeg lover dig, Sofie. Amnesia, det er sjovt. Du kommer til at elske at spille det her spil. Det er så sjovt! Lasse! Penge. Hvad skal jeg bruge penge til? Mere sæd. Velkommen til den første del af Marcel Smart Scare. Det her er en lille custom story med humor, som skulle være, fordi der er ondskab, der lurer rundt om alle hjørner. Der er så meget tekst. Ja, jeg ved, du ikke vil nyde at læse noveller. Men skræmmende momenter kan du også have. Men først nogle facts omkring det her sted. Der er 3 bøger omkring Gud og verdenen, som er på bordet. Der er Der er 3 olier på bordet til højre for dig. Medmindre du allerede har taget dem. 4. Pianoet venter stadig på dig. Men ikke noget. 5. En gruppe af venner er i din seng og vent på resten. Nej, og venter på, at jeg kommer derhen. Nej. Jeg kan se, der er noget derinde. Åben. Dammit. Jo. Væk. Nej, der er noget. Jeg tror, jeg er en spasset til det spil her. Okay. Her, hvordan kaster man? Sådan her. Det var... Jeg kan godt lide tog. Okay. Okay, lad os komme videre. Kan jeg spille på piano? Ikke spille. Okay, lad os... Den er låst. Hvordan åbner man inventory? Hvordan åbner man det? Jeg kan også vippe til siden. Kan jeg vippe til den anden side? Ja.
Men dybt seriøst, hvis jeg ikke åbner inventory på i, hvordan åbner jeg så inventory? Nej, det er vel. Hvordan åbner man inventoryen? Har jeg ikke en inventory? Okay. Nej! Oh! Der! Hvorfor er det på tysk? Kan jeg bruge dig? Og veninden sagde, at nøglen ligger under et eller andet. Det her, det går skide godt lige fra start. Jeg har lært, at man kan crouch. Hvor var det nu, nøglen du igen? Hvordan var det nu, man åbnede det der? Der. Bum. The key is on the right door frame. Search room once once at the stand one another gift. På den højre door frame. Jeg føler mig som en idiot. Hvad er det her? Gå væk. Det er en krop der nu. Hvad fanden? Hvordan var det, jeg åbnede inventory igen? Sådan der. Mm. Er den deroppe? Kraften her. Og så klikker jeg på den igen. Hvad? Hold op. Lad mig. Ej. Yay. Hej. Fuck af. Nej, ved du hvad, jeg tager dig med mig. Kom her. Du er fandme ikke til meget hjælp, hva? Okay, run for it! Run for it! Run for it! Undskyld mig. V, som i lukket, og som i piss off. Kan jeg vælte dem her? Go! Sørg for, at der er sikkert for mig. Hvad er det er jo ikke sjovt, det her! Det er ikke sjovt. Jeg kan ikke se en bønne. Find en note. Hernede i Kodion er der stadig noget til at finde. Find tid. Jeg må ikke kigge op. Okay. Okay. Der er mange døde mennesker over det hele, vil jeg sige. Bonusrum. Ej. Hvad er du? Du olie. Har jeg en lanterne? For det mindes jeg ikke, jeg har. Noget der blokerer døren. Selvfølgelig er der noget, der blokerer døren. Det skal ikke være sjovt, det her. Jeg havde allerede det spil her. Hvor hen er det hus derhen? Så hvad er det, jeg laver? Jeg forstår det ikke. Er der noget herhenne, der gemmer sig? Noget, der gemmer sig bag de her tønder. Og kasser og whatsoever, jeg engang arbejder med.
ruller alle mine tønder mig. Woo! Fest! Er der noget i det her gangbang? Hej. Yay! Swing, swing, swing. Okay, hvad har jeg arbejdet med? Jeg har en lantern! Ej, hvor rart. Har jeg brug for en lantern ned, ikke? Der har jeg sgu nok, fordi jeg kan ikke finde, hvad jeg skal finde. Så vidt jeg husker, så sagde I selv, at der var noget, jeg skulle finde. Men hvad? Hvad skal jeg finde? Så vi har et hus der. For en grund kan jeg ikke gå der. Kan jeg gå forbi de her? Nej. Jeg aner ikke, hvad det var. Har jeg misset et eller andet? Nej, jeg skulle nok. Jeg bliver med at sidde fast i ting. Jeg forstår det ikke. Noget, der blokerer døren. Hvad blokerer min dør? En eller anden, fortæl mig. Fortæl mig, hvad jeg laver. Og ikke laver. Kan jeg flytte de sten her? Nej. Det kan jeg ikke. Jeg kan ikke komme ind i bonusrum, fordi jeg ikke engang kommet ud af det første rum. Prøv nu, jeg aner ikke, hvad det var. Det er jo latterligt for mig at spille Amnesia. Hej! For helvede. Har du noget? Nej. Har du... Fuck! Det her. Kom jeg om på igen. Tønne! Jeg sidder fast. I noget, jeg ikke ved. Tønne! Du bliver sindssyg. Gå væk. Gå væk op igen. Vi går ind i det. Det er en glad mand. Hvor er jeg nu? Så... Ja. Mød mig på din spirituelle måde at komme op her overrasker mig meget. Måden... Okay. Så har jeg fået nogle penge. Der er tre døre, men der er ikke noget. Der er ikke noget forkert rum at gå ind af, men det tredje rum ser lidt mørkt ud. Hej. Der er også blod foran det. Så der er ikke noget forkert rum at gå ind af. Så gør jeg ind i det her. Fuck it! The doors are closed. Epic fail. Det er ikke sjovt, det her! Someone behind it all, before you come here, not purely. Havde jeg ikke fundet noget? Så går vi herind! Hej. You have the choice of the path. Det føler jeg ikke! Ah! For helvede! Jeg tror ikke, min sanity har det særlig godt.
Der er sådan en note. Er det for meget tekst? Nej. Vi er venner. Det lover jeg. Det lover, vi kan være venner. Det lover, vi kan være venner. Bedste venner, for I vil da altid stoppe med at forfølge mig. Så vi spiller noget sjovt, spiller Amnesia, så fordi det bliver sjovt, det lover jeg. Fuck dig, Lasse! Det er jo hyggeligt. Telefonen ringer, hvem kan det være? Det er ikke mig! Amnesia er sjovt! Meget sjovt. Min sanity er væk. Har du det sjovt? Det er jeg fandme ikke. Der er med garanti et eller andet ind i det skab her. Ikke noget ind i skabet. Hold nu op. Du er ikke rigtig! Stakkel Sanity. Gå! Den gør ikke engang noget, den går bare rundt. Den dræner min sanity. Jeg ved ikke, hvor toilettet er, så gå et andet sted hen og vær skideirriterende. Kraft! Det er ikke sjovt mere. Luk det der igen. Kraft! Det er træls. Ja, og der er garanteret monster derinde. Det var der ikke. Endnu. Hvor blev det andet monster af? Når han gik. Okay. Fair! Det skal han også have lov til. Råber den seriøst bananer af mig? Det er et rigtigt monster. Hvad stiller jeg op med det? Han er jo i vejen! Du er i vejen! Fjern dig! Kom her! Kom her og jagt mig! Kom her og jagt med din fede satan! Nej, du skal længere herhen! Du skal længere! Som, er du dum eller hvad? Hallo? Forsvandt han? Så forsvandt han kraftedeme. Lige når jeg er klar til at tage sådan kampen op imod ham, så nober han på mig. Hvorfor er du låst? Nej. Han har ikke smidt en nøgle et eller andet sted til mig. Nej. Fedt! Mere puslespil. Mere at finde nøglepis. Det kan være, han ikke er herhenne, hvor ham her gutten handler. Og en nøgle.
Nej. Okay. Det er ikke sjovt. Jeg er ked af det. Der. Havde jeg ikke allerede åbnet den, og der var ikke noget? Jeg er blevet blind, ved jeg ikke. Det er ikke sjovt. Jeg er færdig med det spil her. Jeg vil ikke mere. Jeg skulle lige til at sige, at jeg tager pis på mig. Kom så, jumpscare mig. Det føles bare så meget om, at det blev ind. Ej, hvor fedt. Hej. Kommer I også tit her? Mere tysk! Giv mig alt det her. Ikke fordi jeg skal bruge det til en stol, men giv mig det. Det er mig igen, Master Davis. Her... Ah. Nok masse. Okay, så jeg skal bare gå den smalle vej, der går igennem, og så skal alting nok til sådan... Fuck! Ja. Alting skal nok løse sig selv. Na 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 na. Na na na. En fugl. Hej! Kan jeg... Nej. Okay. Det er kraft i mig. Ubehøvet. Glemmer jeg sig. Så er det også bare det. Så er det også bare. Fuldstændig. Lige i hjørnet. Jeg bliver ikke bange. Jeg ved ikke, man. Fuck dig! Stop! Stop! For satan. Lad ved med at samle noget, der hedder Lam-dam-dam op. Nå ja, jeg er begyndt at lære finsk. Og det mest finske, jeg kan, det er at sige til folk, de er et lamefjes. Fordi så er man en lammanamana. Så det er meget sjovt at lære finsk. Så ved I det. Hvis I gerne vil fornærme nogen på finsk, så skal I bare kalde dem en lammanamana. Så er man et lamefjes. My face is the shit still along me. Vil du dræbe mig? Jeg er ikke psykopat. Think not even turn. Fuck you. Død jeg? Please ikke sige død. Au. Død jeg? Hvor er jeg? Hvad skete der? Hvad gjorde jeg forkert? Årh, tinnitus for ørerne. Altså, jeg kan ikke styre lige nu.
Hvorfor står det på tysk? Hvor skal jeg hen herfra? Mens blot jeg vidste, hvad det rette var. Hvem kan give mig tro? Og hvem kan give mig svar? Er dig? Gå fuldt ud Disney på det her lort! Fuck mit liv! Ah! Den skader! Den skader! Det er en skade! Det er en fugl! Hjælp! Hvor er jeg på vej hen? Er der nogen, der vil fortælle mig det? Lindgyd! Derhen! Gå derhen! Gå derhen! Der er et lys derhen! Der er også et monster! Der er et lys derhen! I will survive! Fuck det her! Lort! Okay, hvor er jeg? Der er blot lys derhen, der går vi hen. Nej, hold nu op! Hvorfor er det ikke slut? Japana! Oste! Jeez! Altså, det er fra køkkenbordet. Og det er ikke engang køkkenbord, det er et spisebord. Hvad? Hvad? Hvad sker der? Jeg ikke bevæger mig. Hallo? Okay. Det var mærkeligt. Ti point til den gut der. Men ikke 10 point til dem der. For det gjorde de kraftedeme ikke særlig godt. Hej! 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 Hvad? Okay. Okay. Hej, det er sjovt. Det håber jeg fandme, de har for deres egen skyld. Nej, altså hvad nu? Japana! Hej. Det er... Det er noget mærkeligt noget, det her. Var det det? Er spillet slut nu? Var det det? Jeg kan ikke komme ind i bonusrummet, for jeg har ikke nogen nøgle. Jeg ved ikke, om det er en dum idé at gå derind igen. Så fordi jeg ikke fandt bonusnøglen, så er det sådan noget, gennemgå det hele igen. Der er ikke nogen forkert dør, men du kan ikke gå igennem den dør herhen. Fuck dig, spil. Fuck alle de ting her. Jeg vidste, at man skulle gå igennem den tredje dør.
Nå, men vi siger tak for nu. Jeg kunne ikke finde nøglen, så det finder jeg lige ud af. Ses!